velkommen til Fremadsverden. Ja, det er nemlig fuldstændig rigtigt. Vi er kommet til Portugal i dag, og jeg er tyvstartet en lille smule, og har allerede taget løgne og lidt hvidløg op på panden, hvor de nu står og simrer livligt. Vi skal nemlig have torsk, men det bliver ikke torsk alligevel, det bliver mørksej, fordi torsken var udsolgt desværre. Nu er det sikkert nogen af jer, der vil undre sig over, hvorfor jeg har mit flamingo-outfit på her i dag. Jeg elsker flamingoer, og det gjorde jeg rent faktisk helt fra før, at det blev moderne. Der elsker jeg alt, der havde flamingoer, men det var fuldstændig umuligt at få fat i nogen. Så da vi var i Peru for 15 år siden, fandt jeg et par flamingoøreringe. Dr. Bims har selvfølgelig strikket en flamingo-hat her til mig, og så fik jeg fat i en flamingobluse. De har nemlig flamingoer nede på Algarve-kysten. Og jeg har rejst hele verden rundt mere eller mindre for at besøge steder, hvor man har haft mulighed for at se flamingoer. Blandt andet oppe i Andesbjergen i 4.000 meters højde, og der findes tre slags flamingoer mere eller mindre. Og det er der, hvor de har gule ben flamingoer. Ja, man tror ikke, det er muligt, men det er det altså. Se, nu skal vi snart til at komme videre i teksten her med vores små ting. Og jeg kommer så lidt rød og grøn peber på. Det kan man gøre fuldstændig, som man vil. Det er den der igen med, at vi tømmer køleskabet. Der skal ikke være noget lastbil her. Vi kommer det på panden. Det var det forsløg. Og så har jeg nemlig kogt nogle tomater igen fra fryseren. Der er stadigvæk flere tilbage. Man skulle ikke tro det, men det er der altså. Så er tomaterne kommet på. De har stået og forkogt lidt her. Så nu skal det hele bare stå og simre 10 minutter. Ja, så ligger vores fisk og svømmer rundt i den lækre sauce, og de har ligget der imellem 10-12 minutter. Ja, så er vi klar til at lægge fisken på, men inden da skal der lige en lille sjat hvidvin her. Det behøver man ikke. Det kan også bare komme en lille sjat vand mere, men det smager jo altså meget rart, hvis man har lyst til det. Og så skal vi bare have dumpet fisken hernede i på den her måde. Som nu måske har bemærket, har jeg skiftet hat. Fordi Dr. Bins har nemlig strikket en flamingo-hat til mig i nogle andre farver. Og nu skal vi have serveret vores fisk, så den svømmer lige op på tallerkenen her. Vi tager to stykker af denne lækre møre fisk. Godt med sauce. Og min hund Newton er også kommet med. Det er ikke noget, han får at spise det her. Ja. Sådan. Og for at skabe den rette middelhavsstemning, kommer vi lige lidt par oliven på her. Sådan, mine damer og herrer. Lidt brød, lidt tomatsalat, mozzarella, og så er der serveret.